Hej, og velkommen til dagens reportageprogram, som handler om Afghanistan. Jeg vil gerne snakke lidt om den islamiske lov, som Taliban indførte, da de havde magten. For det første, der tilførte de, at kvinder skulle gå med burka, og hvis man var tyv, så fik man amputeret en eller man kunne være uheldig for amputeret 2 hænder. De forbød alle former for tv, musik eller billeder, og de forbød også at gå med hvide sokker. Og piger måtte ikke gå i skole, fordi at de simpelthen var meget. De var ikke så glade for piger dengang. Ulla Terkelsen, hot piece of ass, Afghanistan. Jeg har sagt til dig, at du ikke skal gå i skole! Kom så! Har du ikke lært noget fra sidst om burkaen? Har du ikke læst loven, hva'? Har du ikke det? Nu har vi lige set en scene om en pige, der blev dræbt. Så jeg vil gerne komme ind på, hvor mange danskere der er blevet dræbt fra 2002 til 2010. 35 i alt, 34 mænd og 1 dame. De lande, der er med i Afghanistan-krigen, det er Danmark, Canada, England, Amerika, og så er der nogle andre lande, som ikke rigtig, som er ukendte, som bare hjælper til. Ulla Terkelsen. Hot piece of ass. Afghanistan. Helvede! Jeg får voldt så mange mennesker, så meget smerte, jeg har dræbt så mange. Nu er det min tur. Mange af soldaterne, der er med i krigen, får psykiske men af det, der er sket. Nogle af dem begår endda selvmord. Jeg håber virkelig, I fik noget ud af den her film, fordi det sker altså i virkeligheden. Ulla Terkelsen, Afghanistan.